Hey, grunden til, at du ser med på den her video, det er enten fordi, at jeg kender dig i forvejen, og jeg mener, at du har det, der skal til, for at vi to vi kan hjælpe hinanden og samarbejde og få tjent nogle gode penge sammen. Ellers så kan det være, at jeg har spottet dig på Instagram eller Facebook eller nogle af de sociale medier, som jeg er på. Og jeg kunne se, at du nok havde nogle karaktertræk eller nogle kompetencer, som jeg så også vurderede til at være god nok til, at vi to vi kan samarbejde og tjene nogle penge sammen. Ellers så er det simpelthen, fordi du blev henvist til mig på en eller anden forstand. Men ligegyldigt hvordan og hvorledes, så vil jeg give dig lidt indblik i, hvad det indebærer at være affiliate hos JobSpanien, som er en virksomhed, som jeg har startet med min samarbejdspartner Henrik. Og målet er sådan set bare at give dig så meget indblik, det kan lade sig gøre, og se om det vil kunne være spændende for dig at arbejde hjemmefra og enten tjene en lille smule ved siden af det, du nu laver den dag i dag, ellers måske også komme ud og rejse og opleve noget mere, og have dig et fuldtidsindkomst. Så historien kort er, at jeg kom til Spanien for omkring 7 måneder siden, ned til Malaga, hvor jeg på det tidspunkt var i gang med at bygge mit network marketing organisation, og i øvrigt er den her mulighed indsat med network marketing at gøre det en helt traditionel virksomhed, vi har at gøre med. Men på det tidspunkt var jeg i gang med at bygge min network marketing organisation, og jeg har været inden for branchen de sidste 3-4 år og bygget organisationer på omkring 1400 mennesker. Jeg har en del erfaring med at rekruttere og arbejde med rekruttering. Og har så mødt Henrik, som har nogle helt andre kompetencer. Han ejer den virksomhed, der hedder Zebrano, som hjælper med digital markedsføring, kundegenerering og alt det IT-mæssige, som jeg ikke helt har set så meget forstand på. Vi sad så og talt omkring, hvordan vi ville kunne starte en virksomhed sammen, netop fordi vi begge to havde spottet, at der var en ret stor efterspørgsel efter arbejdskraft af danske virksomheder i Spanien. Og det er villige til at give lønninger, som er en del over, hvad gennemsnitlig spansk løn er. Og siden at både Henrik og jeg flyttede ned til Spanien på grund af omgivelserne og mange andre ting, så tænkte vi, at vi helt sikkert ville kunne finde en del mennesker, som også gerne vil ned til Spanien og få sig et godt job. Have det godt. Så vi tænkte, okay, hvis vi kunne hjælpe en del mennesker og starte en virksomhed og hjælpe dem med at få nogle forskellige fuldtidsjobs, deltidsjobs, freelance jobs, men ellers generelt jobs, som har fuld grundløn. Det er som udgangspunkt det, de virksomheder, vi samarbejder med. Vi gik sådan set i gang og fik bygget en hjemmeside. Vi har fået et CRM-system, hvor vi holder styr på alle leads og kontakter. Jeg vil lige give jer lidt indblik i, hvordan hele konceptet hænger sammen. Vi har lavet en prototype her det seneste stykke tid, på 1,5 måneds tid, har vi nok rodet lidt med det. Og det ser ud til, i den prototype, vi har lavet, at vi kan skaffe kandidaterne, og virksomhederne de betaler det, vi gerne vil have dem til at betale. Så nu skal vi bare accelerere og finde de rette mennesker at samarbejde med, så vi i fællesskab kan hjælpe hinanden og få tjent nogle penge og få noget frihed. Så det er sådan set det handler om. Så jeg deler lige min skærm hurtigt for lige at give lidt indblik i, hvordan det hele hænger sammen. Sådan. Sådan her ser vores hjemmeside ud. Den hedder jobspanien.dk. Og den er meget enkel, sådan set, at man kan få nogle drømmejobs i Spanien. Der er en lille beskrivelse af, hvad vi hjælper folk med. Og så kan man gå hen og oprette sig som jobansøger. Og ellers så er der en lille beskrivelse omkring, hvordan det er at være nede sydpå. Hvad koster det selv, og hvilke fordele der er. Der er jo rigtig mange fordele i at komme ned og arbejde i Spanien, og nu hvor de fleste, de får, i hvert fald rigtig, rigtig mange, får et sabbatår lige om lidt, så er det helt rette tidspunkt at hjælpe folk med at komme derned og få et job. Så folk de kan komme hen og oprette sig ved at trykke opret
jobansøgere, og det kan virksomhederne også. Virksomhederne, det er ikke noget med affiliates-delen at gøre, så det kan man ikke til at snakke så meget om. Men det, som man kan komme til at tjene penge på som affiliate, det er det her afsnit, der hedder oprette sig som jobansøger. Når der er nogen, der spotter, enten får det fortalt mund til mund, eller ser os på Facebook, eller får refereret vores hjemmeside via affiliates, eller hvordan de nu bemærker hjemmesiden, så kommer de ind, hvor de så udfylder deres navn, e-mailadresse, telefonnummer, hvor de har fundet os, så vi ved, hvad for en affiliate der har set, der har henvist den, og så skriver de en besked. Så snart de har gjort det, så kommer de ind i vores system, som hedder Sales Mango. Og der har vi sådan et CRM-system med en kandidatliste, hvor vi så holder styr på, hvor alle de forskellige kandidater de er hen i processen. Hvis jeg lige skulle give et lille indblik i en af kandidaterne, nu vælger jeg lige en, som sikkert ikke vil blive sur over. Jeg tog kandidaten. Lad os bare tage hende her, Camilla, hun har ikke svaret på noget tidspunkt. Så det er en, vi ikke kunne få kontakt til. Men der er en lang liste med kandidater, og så snart at man har henvist en kandidat til vores hjemmeside, de har været inde og udfylde skemaet, så kommer der så et lead via mail, som ser typisk sådan her. Skal vi se, om jeg kan finde et lead. Så er der et lead, og en mail om, at Brian Bonde, han har været inde og registrere sig med mail og telefonnummer. Og her har vi en Camilla. Vi tracker alt, hvad hun foretager sig, så meget vi overhovedet kan. Vi får selvfølgelig tilladelse på at track de ting, hun laver inde på hjemmesiden, når hun har været inde og acceptere vores webpush. Det er sådan noget, Henrik han har forstand på. Men fra når Camilla har været inde og registrere sig, får hun en automatisk mail, hvor hun skal lave en personlighedstest og lave et CV, som hun skal tilsende til os. Grunden til, at hun både skal lave en personlighedstest og et CV, det er, så vi kan forhandle så god en løn til hende, der overhovedet kan lade sig gøre, baseret på de kompetencer, hun har. Men ikke mindst er det jo, fordi jo mere data vi har på kandidaten, jo bedre ved vi, hvilke jobs, der passer hende bedst, og hvor vil det være, hun vil kunne få bedst løn, og hvordan vi bedst muligt vil kunne hjælpe hende med det praktiske og alt sådan nogle ting. Så her kan man skrive notes, man kan se customer details, og det er et lead, som er blevet tildelt til Christoffer, som er en af vores affiliates, og skulle Christoffer gå hen og få hende til at sende et CV og en personlighedstest, og hun vil blive lukket, så vil Christoffer få 30% provision af den belønning, af den profit, vi kommer til at have på at få hende ansat. Og i bunden så har vi en kandidat funnel, som det hedder, hvor de går fra at være et lead, når de kan registrere sig på hjemmesiden. Efter det har været et lead, så bliver det til en kandidat. Det er efter de har sendt et CV og har udfyldt personlighedstest. Derfra så vil jeg og en, der hedder Lars, som er en fuldtidsansat, vi har hos Jobspanien, sørge for, at de kommer til en jobsamtale. Og der stopper affiliate-delen. Det vil sige, affiliate-delen som udgangspunkt er kun at generere leadet til Lars og jeg. Og Lars og jeg, vi går hen og både sender tilbudspakker til virksomheder. Vi kan nogle gange sende 5 kandidater ad gangen, der gør, at vi kan tage en højere pris, hvis vi har en virksomhed, som står og mangler 5 medarbejdere. Jamen, så kan vi sørge for, når vi har alle de her leads, at forhandle den bedst mulige betaling, vi nu kan fra virksomhederne, baseret på de kandidater, vi får sendt til dem. Og uden at afsløre alt for meget om, hvor meget man helt præcis bliver betalt, fordi de takster, vi har med vores klienter, vi har rigtig mange klienter. Vi har et sted mellem 10 til 12 virksomheder, og det er nogle store concerns. Et par stykker af dem har over 100 medarbejdere. Så det er ikke nogen nye opstartet, eller der er ikke nogen af de her svindle virksomheder, som det findes derude. Vi samarbejder kun med store og ordentlige virksomheder, som betaler hver eneste gang, så der ikke kommer nogen problem lige på det punkt. Så
for ikke at fortælle igen alt for meget om, hvor meget man helt præcis tjener for at referere de her leads til hjemmesiden, så kan jeg fortælle dig så meget, at hvis du for eksempel refererer 2 personer, som går hen og får et job med de kontrakter, vi har nu, så vil du i løbet af 6 måneder, men som affiliate får man 30% provision af alt det, vi omsætter. Det vil sige, at refererer man 2 personer, lad os sige, man refererer Camilla og Anders til hjemmesiden, skulle Lars og jeg sørge for, at både Camilla og Anders har fået et job, så vil man tjene det, der svarer til faktisk et godt stykke over en månedsløn i Spanien, bare på at referere 2 personer, som bliver ansat. De penge vil så blive fordelt over et halvt år, hvor man så får det måned efter måned efter måned. Og grunden til, at pengene bliver fordelt over et halvt år og ikke bliver udbetalt med det samme, måske på et tidspunkt vil vi kunne komme til at udbetale pengene til jer med det samme. Men det er simpelthen det konceptet går ud på, at virksomheden de betaler os, så længe at de her personen ansat. Så hvis personen har kun været der i 3 måneder, jamen så betaler virksomheden kun for 3 måneder. Skulle Anders og Camilla være der i alle 6 måneder, så vil du som affiliate få det, der svarer til over en gennemsnitlig månedsløn i Spanien. Og når vi snakker med hinanden en til en, så kan jeg så give nogle flere detaljer omkring, hvor mange penge det helt præcis er. Så kort eller langt er, man refererer leadsene til vores hjemmeside. Man siger, hey, vi har et samarbejde med 10-12 forskellige virksomheder. Der er både jobs. Der er primært jobs inden for telemarketing, men der er også jobs inden for restauranter. Man kan komme til at blive tjener, en kok. Man kan komme til at sidde i kundeservice i Norwegian og hjælpe folk med at booke deres flybilletter. Man kan komme til at have noget med transport at gøre. Man kan både sidde hjemmefra og have nogle forskellige freelance jobs. Der er lidt forskelligt. Og alt afhængig af, hvad for en kandidat vi har at gøre med, så hjælper vi dem til at komme ned til Spanien. Vi sørger for, at de har en bolig fra dag 1 af. De behøver ikke komme og bo på et hotel og betale masser af penge for det. Vi sørger for, at de har en bolig. Vi sørger for, at vi har en lejlighed. Vi har nogle super fede lejligheder tæt på stranden, 400-500 meter fra stranden. Og når de nu får fri ved en 4-tiden, så kan de passende gå ned og få noget mad og en lille øl også. Så vi sørger for, at vores kandidater får tjent nogle gode penge. Vi sørger for, at de har det godt. Vi sørger for, at alt det juridiske er i orden. Og vi sørger for, at du bliver betalt rigtig, rigtig godt ved at referere kandidater til hjemmesiden. Det er altid vigtigt, at de skriver, hvor de bliver refereret fra, når de går hen og opretter en job som jobansøger. At de skriver her, at det er Camilla, eller om det er Anders, eller om det er Mads, der har refereret den. Og så snart de har gjort det, jamen så vil affiliatesne opgave være både at vedligeholde kontakten lidt med de forskellige personer, og sørge for, at de er trygge, indtil de får et job og kommer godt på plads osv. Men ellers sørger vi for resten i forhold til ansættelse. Så snart der er en, der er ansat, så vil den pris, personen er blevet, som i gåsetegn solgt til, vil blive dokumenteret til den affiliate, der har refereret personen, og så får man sin betaling sidste arbejdsdag, sidste hver dag i en måned, som alle almindelige danske lønninger nu er. Så det var lidt omkring selve konceptet. Man kan komme til at referere på mange forskellige vis, så bare fordi at man er affiliate, og så er der jo nok nogen, der tænker, jamen det er jo ikke sikkert, jeg kan finde ud af at referere nogen, som får lavet de her jobansøgninger osv. Jeg vil nu sige, når vi er på det tid af året, hvor folk de får sabbatår, hvor der er mange, der gerne vil søge på og nyde sommer og tjene nogle gode penge, så skulle der være en del mennesker bare i jeres netværk. Så man kan godt komme til at få en lille indtægt, hvis man bare ansætter 2, eller bare refererer 2 personer, som går hen og bliver ansat. Jamen så har man til det, der svarer til en rigtig god spansk månedsløn, som bliver fordelt på dig til 6 måneder. Og det er også fint, og det er rigtig stor hjælp til rigtig mange, der er studerende, eller bare godt kunne tænke sig at bruge nogle penge. Men når det så er sagt, så coacher jeg og hjælper jeg alle affiliates til at kunne nå de mål, de nu gerne vil. Der er i den grad også mulighed for at blive teamleder, hvis du er i stand til at generere mange leads. Så vil du også få belønning for at hjælpe andre med at gøre det samme. Så laver vi en anden provisionsmodel, hvor du både får 30% for dit egen salg, men også en procentdel for dem, du hjælper.
Det er altid åben til diskussionen eller til revurdering. Men ikke mindst så vil jeg vise dig, hvordan du bruger sociale medier, både generere ved hjælp af forskellige Facebook-grupper. Jeg vil vise dig, hvordan man kan komme til at tage opsøgende kontakt på Facebook, på Instagram, hvordan man kan komme til at gøre det på en behagelig og professionel vis, så der er ikke en eneste person, der vil se ned på dig, bare fordi du er i dialog med den. Så man kommunikerer professionelt hele vejen. Jeg har været i Las Vegas til forskellige seminarer, blandt andet med Les Brown, som er en af verdens bedste speakers. Så jeg har lært, hvordan man kan kommunikere på en professionel og behagelig vis og være i kontakt med folk via de sociale medier. Så jeg skal nok hjælpe jer hele vejen, så længe du lærer villig og er villig til at samarbejde og lære, hvad det skal til, så skal jeg nok sørge for, at du får succes. Det kan jeg garantere dig 100%. De sidste 3 år har jeg rekrutteret over 1400 mennesker til 2 forskellige network marketing virksomheder. Så jeg ved helt præcis, hvad jeg snakker om, når det drejer sig om kommunikation via de sociale medier. Jeg håber, du stoler på, hvad jeg siger til dig. Og lad os tage en snak, hvis du synes, det er spændende, så jeg kan få svar på alle de spørgsmål, du nu skal have. Og uddybe alle de her forskellige tekniske ting. Så hvis du synes, det er spændende, lad os kigge på det. Hvis ikke du synes, det er så spændende igen, så er det også helt okay. Vi laver jo også løbende træninger, så man får alle de kompetencer, man overhovedet har brug for, til at man kan komme til at tjene rigtig gode penge. Det var alt fra mig. Vi tales ved.